DJI's største drone, PT. Det er en octocopter. Det betyder, at den har 8 arme. Alle arme de kan foldes ned, så at den er lidt nemmere at transportere. Den har et optrækkeligt landestal. Det kunne I se, da den gik i luften, så kørte benene op. Så sidder der en DJI A2 Flight Controller på. Det er også DJI's professionelle flight controller. Og der sidder et IOSD Mark II på. Det er en lille sort lakrids her, der ligger der. Og den sørger også for, at piloten får nogle informationer op på skærmen. Det vil sige, at vi kan se, hvor meget strøm er der tilbage på batterierne. Hvad er højden, hvad er hastigheden, og i hvilken retning flyver vi. Det er, når dronen den er langt væk, så kan man ikke rigtig se, hvor der er frem og hvor der er tilbage. Men man har sådan en lille mærke på skærmen, så at man altid kan se, når dronen faktisk peger hen til en. Så gør det lidt nemmere, når man skal flyve hjem igen. Så sidder der en sirene på. Det er et krav af Trafikstyrelsen her i Danmark, at når dronen den går i failsafe, og failsafe det betyder, at man enten mister forbindelsen til fjernstyring, eller at dronen selv har fundet ud af, nu der er et eller andet i vejen. Nu skal jeg gå på de her 20 meters højde og flyve tilbage. Så skal sirenen hyle. Og så sidder der GPS'en, den sidder deroppe. Videodownlinket, det er den her lille fatter, der sidder her i siden. Og hernede, det er så et DJI Z15 gimbal, og det er så specielt til et Canon 5D Mark III. Ja, så som DJI laver dem, der er forskellige, der er også andre producenter af droner end DJI, og også af kameradroner. Der er forskellige måder at gå til det på. DJI gør det, at de tager og laver ophæng specifikt til hver kamera og til en specifik linse eller optik til kameraet. Det vil sige, at vi kan ikke skifte optikken, og vi kan ikke bare skifte kameraet, så skal vi have et nyt ophæng på. Det kan godt være lidt irriterende nogle gange, men det gør samtidig også, at det er så ultra stabilt, at vi har ikke set nogen andre, der kan lave billeder, der er lige så rolige som vores. Når vi kommer også større op, så får man jo også større kamera på, og sådan noget, så kan man indstille flere ting, men så er man lige pludselig oppe i 300-400.000 måske for en drone, ikke? I stedet for 30. Så vi synes, den der fungerer ret fint. Indtil videre. Hvad skal der egentlig til, hvis man gerne vil flyve sådan en? Jamen altså, den her, den er så tilstrækkeligt tung, det vil sige, den vejer over 7 kilo. Den må kun flyves med en kategori 2 dispensation. Det vil sige, at det her det er en absolut no-go, medmindre man har tilladelse fra Trafikstyrelsen. Må man ikke flyve, hvis man bor langt ude på landet? det må du ikke. Nå. Men skal du have noget? Du har været til prøve, eller? Ja. En af jer har været til flyveprøve, eller? Ja. Jørgen og Nikolaj, der fløj før, har været til flyveprøve. Så, det der skal gøres, altså det første skal som privatperson kan man slet ikke have sådan en drone. Det vil sige, at man skal have en virksomhed, og virksomhed skal så have et driftshåndbog, som det så fint hedder. Driftshåndbog, det beskriver så alle procedurer omkring dronen og operationen af dronen. Så skal selve dronen, den skal godkendes af Trafikstyrelsen, det vil sige, man skal vise dronen derude, de går den igennem og kigger om det ser tilforladeligt ud, det man har bygget. Og så skal man også til en flyveprøve, det vil sige, Trafikstyrelsen siger så til en, jamen altså vi vil gerne se, at du flyver et 8-tal. Så skal man så flyve et 8-tal, så siger de, flyve det lige i 60 meters højde, 40 meters højde, 20 meters højde, og så bagefter flyver du en firkant. Og så vil de også gerne se, at når man så slukker sin fjernstyring, at dronen så rent faktisk går i failsafe, og at sirenen begynder at hyle. Og så vil de også gerne se, at dronen faktisk selv kan lande, så at den kommer til sin udgangspunkt og lander selv. Ja, det var der nogen, jeg fortalte det til nogen før. Den har jo det her, der hedder Return to Home, som der jo er ret genialt.
Og det er, når man mister kontrollen, eller slukker for fjernbetjeningen, så siger den, jeg skal hjem, for jeg er ikke nogen, der styrer mig længere, jeg skal hjem til der, hvor jeg lettede fra. Og så, hvis man har gjort tingene rigtigt, så tøffer den bare ned i 20 meters højde, og så flyver den hen til, hvor den startede, og så lander den af sig selv. Og det er jo, faktisk for det første ret vanvittigt, jeg forstår slet ikke, hvordan det virker, men det er noget helt andet. Og så kan den så også, det er den her, som de små firepropellers ikke kan, og hvis den her mister en rotor, så kan den stadig flyve og lande. Og det skal den kunne i de her vægtkategorier. Så kan man sige, selvfølgelig kan du miste 2 rotorer, så styrer du nok ned, men så har man da dog den sikkerhed, at hvis der er en af dem, der sker noget med, så kan den nå at lande, inden der sker mere. Ikke? Det er egentlig... Altså, hvordan får man så trænet frem til den der prøve? Ja, det er jo det. Det er jo netop det. Altså det der er der, eller det der er i det er i bund og grund, må jeg godt flyve den uden kameragimbal, fordi så vejer den under 7 kilo. Og så skal jeg bare overholde den lovgivning, som er beskrevet i noget, der hedder BL9-4. Jeg viser jer senere, hvor I kan finde alle de her lovtekster på Trafikstyrelsens hjemmeside. Også hvis I flyver med de små droner, som vi kommer til at bygge i dag, så skal I overholde den gældende lovgivning. Der er rigtig mange ting, man skal sætte sig ind i, hvor man må flyve, og hvad man må og hvad man ikke må. Og I får lige at se, hvor I finder alt det. Det, som også er vigtigt, også når man flyver med sådan en lille drone, det er, at jeres normale ansvarsforsikring, den dækker højst sandsynligt ikke skader opstået med en drone. Det vil sige, når I nu efter i dag synes, sådan en drone, det er simpelthen noget, jeg skal eje, så løber I ud og køber en, og så stiller I jer på den næste mark og flyver. Og så sker der et eller andet med, at jeres drone den lige mister forbindelsen, og den har måske ikke fået sin home-position rigtigt, og den flyver ind i en bil og smadrer vindskærm og tager noget, der sagtens kunne ske. Så vil jeres ansvarsforsikring sige, at det her det dækker vi ikke. Der er det en god idé, at man melder sig ind i Modelflyvning Danmark. Det er en organisation, hvor man så ved, at man melder sig ind, samtidig har en ansvarsforsikring, som dækker sådan nogle flyvende tingester her. Kaskoforsikring på en drone. Som privatperson er det sikkert en no-go. Som virksomhed findes der nogle kaskoforsikringer. De fleste kaskoforsikringer de dækker bare ikke flyveskader. Det vil sige, lige så snart den er i luften. Hvis du taber den ud af dine hænder, så får du den ny, men ikke eller hvis du falder over den, og står på jorden, så er det også godt. Men altså, det er utrolig vigtigt, at man gør sig nogle tanker om, at man så også har en forsikring, når man går ud og flyver. At man ikke bare er blåøjet og tror, men det er vel bare min ansvarsforsikring, der dækker det. Det gør den højst sandsynligt ikke. Men der kan man også altid rette en henvendelse til sit forsikringsselskab og sige, jamen jeg har tænkt mig at købe sådan en drone der. Kan jeg forsikre den, eller er den med dække hos jer? Jamen, og ellers er det bare at gå i gang, finde et areal, der er stor nok, eller meld jer ind i en modelflyveklub. Der er en klub her i nærheden, det Greve RC Center. Der er en fin flyveplads, hvor man kan stå og flyve. Greve RC Center er også godkendt til store modeller. Og den her uden tilladelse vil være en stor model, i og med at den vejer over 7 kilo. Det vil sige, der vil I også kunne øve jer i at flyve med sådan en drone med kamera på. Og så er det jo bare bagefter, når I har fundet ud af, at jeg kan sagtens flyve den og få en tilladelse og så gå i gang. Kan I nemt skifte batteri på den? Ja. Ja. Det er bare... Det kan Jørgen lige vise. Så ja, mere end 10 minutter, ikke? Eller var det? Jo, og den her, de har 14-15 minutter. Ja. Og de her dejlige batterier, der sidder sådan to fine 6S 10.000 mAh batterier på. De koster stykke
150 euro. Så bare at I ved, at det kommer til at koste, når man kommer op i den størrelse. Ikke? Så skal man også have en lader, der kan putte noget strøm i batterierne. Og en strømforsyning til laderen. Så det Til gengæld så kan man gøre ligesom Jørgen, han sover med den her forbundet til sin brystvorter. Så det kan jo give lidt ekstra. Yes, er der flere spørgsmål?